så blev det nummer 3's tur. Hej jo dig. Så hvis det var nummer 3, I skulle lede efter, så er det det helt rigtige sted, I er kommet. For et lækker bøf. Men det er vist ikke lige den, vi skal lege med. Så væk med dig. Nej, vi skal lege bankebøf. Kender I legen? Man skal stå i en rundkreds, og så er der en, der skal løbe rundt og sige bankebøf. Man tæller hele vejen rundt og siger banke, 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 bøf. Og når man så har valgt en, skal den person løbe den modsatte vej rundt end en selv. Og så gælder det om at komme først over på plads. Jeg ved ikke, om I kender legen. I kan prøve den. Den er sjov. Nå, nu må vi hellere til det igen. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Okay, lad os kigge en gang. Der er 4 bananer i toppen, og der er 1, 2, 3, 4, 5 i bunden. Så regnestykket hedder 4 plus 5, eller 5 plus 4. Hvad må det give? Der skal I hvert fald hen nu.